Når man arbejder med digitalt design og digitale billeder, er der ofte behov for at kunne producere billeder i en bestemt pixelstørrelse til et bestemt formål i et digitalt layout. Hvis vi igen tager udgangspunkt i det her billede, kunne man måske forestille sig, at det skulle bruges to steder, dels i en webartikel, dels til en reklame på Facebook. Og på Facebook ved vi jo, at vi selv har kontrol over, hvilken kvalitet billedet bliver vist i, hvis vi uploader det i en størrelse, der hedder 403x403 pixel. Så det er et produktionsbehov til det her billede. Et andet produktionsbehov kunne være, at det skulle passe ind i fuld spaltebredde i en webartikel i et givet webdesign. Lad os så sige, at det skulle ind i det her blogindlæg for journalister på WordPress standarddesignet her. Og der ved vi, at spaltebredden er 624 pixels. Og hvis jeg producerer det her billede i en version, hvor det ikke er 2048 pixel, men i stedet for 624 pixel, så har det den fordel, at når jeg tager mit nyproduceret 624 pixel brede billede med over til WordPress og uploader det til WordPress, så vil jeg efterfølgende kunne indsætte det billede i den her artikel i det WordPress kalder originalversion, det vil sige den originale version WordPress har modtaget billedet i. Så vil WordPress ikke røre ved billedet i størrelse eller i komprimering og bare indsætte det som er, det vil sige vi har fuld kontrol over hvad der bliver vist. Og det er en optimal situation at være i. Hvis man sparker rå billeder direkte fra kameraet ind i WordPress, kan WordPress godt vise billederne, og de kan også godt vise dem, så de passer ind i den her spalte. Men man skal vide, at hvis man smækker en webartikel til med rå store billeder direkte fra kameraet, som jo ofte kan være flere tusind pixels brede, så skal man ikke lade sig narre af, at billedet kan blive vist pænt i et design af WordPress. Det der sker for den bruger, der klikker sig ind i sådan en webartikel, det er, at brugeren vil få tilsendt billedet visuelt i en pæn designtilpasset størrelse, men datamæssigt vil brugeren få tilsendt billedet i originalstørrelsen, og det vil ofte sige en billedfil på flere megabyte. Og det betyder lange loadtider, og især en situation, hvor vi producerer til mobile medier, vil det gøre os meget sårbare og give dårlige brugeroplevelser, hvis vi på den måde uploader ubehandlede store billeder til WordPress. Så der er ligesom to årsager til, at det er en god idé selv at producere billeder til ens eget design. Og den ene, det er, som sagt, at hvis man producerer billeder præcis i en størrelse, som passer ind i designet, så skal WordPress' billedmaskine ikke hen og rive og gøre noget ved vores billeder, og i sidste ende bringe dem i dårligere kvalitet, så har vi selv fuld kontrol over vores produktion. Og den anden fordel, det er, at vi får også langt mindre datafiler ud af at levere billeder, som ikke er større end de behøver at være, end de kan være. I forhold til at redigere størrelsen på billedet, jamen så er det lidt af en no-brainer. Klik på redigere størrelse. Giv det den størrelse, det skal have, og det er sådan set det. Efter man har trykket gem, vil der blive gemt en version i ens Google Plus af billedet i den her størrelse. En super vigtig ting i rækkefølgen i ens arbejdsgang, i det workflow, man har i sin billedredigering, og det er, at hvis billedet skal beskæres, så gør det først, før man redigerer størrelsen på billedet. Altså sørg for, når man kommer til det punkt, der hedder rediger størrelse, sørg for, at billedet på det tidspunkt er beskåret og har det udtryk, det skal have. Derefter går man ind og siger rediger størrelse og gemmer en version af billedet i den rigtige størrelse.